Hallo YouTube. Jeg har en anbefaling her til en god server. I skal bare komme ind og spille på. I skal alle komme ind og spille på den, hvis I ser den her video. Det er simpelthen ikke lovligt ikke at lave. Der er MCMMO på, og ja, det er bare skolen. Og jeg skal nok lægge EP'en ned i bunden. Du vil vise den rundt? Ja. Mens du fortæller? Ja. Og så er der B-hop herover til dem, der kan klare det. Og belønningen er heroppe. 10 jernbloks. Så kom ind på den her server. Vi ses, YouTube.